Mikkel MP, dit skifte til Randers FC er blevet offentliggjort, og vi har dog stadigvæk fornøjelsen af lige at lave et sidste interview med dig her på DS Arena, om din tid i Hobro selvfølgelig. Først og fremmest, du startede din karriere, kan man sige, som træer i Hobro IK. Du voksede op 100 meter op ad vejen. Hvordan var det første gang at træde ind her på DS Arena som seniorspiller? Jo, det er helt vildt specielt, og det er helt vildt stort for mig. Det er jo noget, jeg altid vil kunne tilbage på med et rigtig, rigtig stolt øjeblik. Det er jo noget, man drømte om dengang, da jeg var lille og trænede på træningsbanen her om bagved. Så det er bare helt vildt stort for mig, og det har det altid været, hver gang jeg løb ind på DS Arena. Hvordan var det at vokse op så tæt på DS Arena og kunne følge med i fodbolden hernede og gå og drømme om at komme derind? Jo, men det har altid været en lille drengdrøm at blive professionel fodboldspiller. Og dengang jeg var ung, der var det jo ikke fordi Hobro var længst oppe i ringerne. Så det er ligesom fulgt med i udviklingen, at klubben er blevet større, samtidig med at jeg også er blevet ældre og udviklet mig. Så ja, efter de kom i Superligaen, så var det da en stor drøm at sige, bror, at det der, det kunne virkelig være stort, hvis det en dag blev mig at komme til at spille en Superliga-kamp på Hobro Stadion. For det var ikke rigtig nogen, der havde turt håb eller drømme om, dengang jeg var rigtig lille. Ja, fordi du som U15-spiller, så skiftede du til Randers i første omgang, fordi, at, som du siger, Hobro måske ikke var klar til at møde dine ambitioner. Men det gik hurtigt lige pludselig også for Hobro IK, og lige pludselig så i 2016, så fik du muligheden for at komme tilbage hertil. Var det en no-brainer at sige ja til at komme tilbage til Hobro på det tidspunkt? Ja, det vil jeg egentlig sige, det var. Det var ligesom da det blev sagt, at jeg var færdig i Randers i den tid, og det var egentlig fair, så var min klare første prioritet at komme til Hobro og spille. Ja, det lykkedes, og det er jeg jo helt vildt glad for og stolt over. Og som jeg husker det, så startede ud på en deltidskontrakt faktisk, og skulle jo tilkæmpe din plads på holdet, hvilket man jo må sige, du har gjort og udviklet dig rigtig meget i din tid her i klubben. Hvordan ser du selv din udvikling i klubben? Om der har været en stor udvikling. Jeg synes, udviklingen siger en del af mig, om at hårdt arbejde, det kræver det, før man, hvad skal man sige, når toppen. Og toppen i hierarkiet. Og det føler jeg har gjort hele vejen igennem. Og jeg føler, at det er det, der har gjort det, samtidig med at en del spilminutter. Og det er jo det vigtigste i den her branche, med at det er jo der, hvor man udvikler sig allermest, det er at få spilminutter på første hold. Så har det også betydet det for min udvikling, at jeg har taget større skridt og større ansvar hele vejen, specielt efter jeg er både blevet viceanfører og anfører, og det har fået med, fordi det har ikke aldrig været en del af mig at være den, der skal råbe højest og svine folk til, men det er en del af udviklingen. Det er en del af den personlige udvikling, der er, og det ansvar, det kræver. Så min udvikling, den har været stor, og den har været positiv hele vejen igennem. Så det er noget, jeg er rigtig glad for. Så det har ikke kun været som fodboldspiller, men også som person, at Hobro IK har været med til at udvikle dig, hvis man kan sige det? Ja, i høj grad. Det har det. Det har jo lært mig, hvordan det kræver at være fodboldspiller, og hvordan det kræver både på og ude på banen, i alt, hvad man laver. Fordi det er jo lige så høj grad det, man gør ude på banen, der bestemmer, hvor godt man præsterer på banen, så der har Hobro også haft en rigtig stor betydning for mig. Og nu nævner du selv det her med at først at være viceanfører, til sidst anfører. Du overtog anførbindet fra Jonas Brix Stambord, da han indstillede karrieren. Var det en stor ære for dig at overtage anførbindet permanent i din barndomsklub? Ja, det var det. Det var helt vildt stort, det ville også. Det er også derfor, det er så svært en beslutning, når jeg ved, at jeg har så stor en rolle på det her hold her, og det er svært, når man så, som anfører siger farvel.
til den her klub her, men jeg har virkelig været bæret over det, og det er også noget, jeg ikke havde regnet med, at det ville ske, i hvert fald ikke så hurtigt. Og det har jeg også godt kunne mærke på mig selv, at i hvert fald det første stykke tid skulle jeg lære en masse om det, og lære ikke kun at se på mit eget bedste, men se på hele holdet og tænke, hvordan vi som hold præsterer bedst. Så det har også været en stor del af min udvikling, at man lige pludselig får et større ansvar. Nu har jeg ikke talt på, hvor mange kampe du har spillet som anfører, men du har spillet 174 kampe for Hobro IK's første hold. Havde du turde drømme om det, da du startede din karriere her i Hobro IK som 3-årig? Nej, det havde jeg selvfølgelig ikke. Det har altid været en drengedrøm, som sagt, at jeg skulle komme ind og spille første hold, men at det er blevet til så mange kampe, det har jeg ikke turde håbe på. Det er bare helt vildt beæret og stolt over. Og jeg har følt, hver gang jeg har gået på banen, så har jeg gjort det bedste. Og jeg har givet det en skalle hver gang. Og jeg har kun set tilbage på, at det har jeg gjort, det har jeg haft mig selv i hele tiden. Du er en meget ydmyg fyr, det tror jeg også godt folk, der lytter med, kan høre. Men du er jo blevet lidt et klub-KFA, legende vil nogen også sige, den næste i rækken efter Mads Justesen, Brik Stampe og hvad de ellers hedder. Hvordan har det været at vokse op i en by og lige pludselig være ham, hele byen taler om? Det er svært, fordi det... Sådan ser jeg jo ikke mig selv. Jeg har altid været den lille, generte dreng, der bare elsker at spille fodbold, så... Det er jo også noget, der følger med tiden, at det lærer man. At man lærer, at man, som man siger, hilser på folk uden for stadion også, og uden for klubben. Men jeg gør bare det, jeg elsker, det er at spille fodbold. Og så er den, jeg er uden for banen, og det er at være positiv og glad og være imødekommende over for alle. Du var inde på før det her med... at det var en svær beslutning at tage skridtet til Randers FC. Føles timingen mere rigtig nu end tidligere i din tid her i Hobro IK? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er en god timing både for mig personligt, men også for klubben. Det er svært at sige, om timingen den altid er god, men jeg har et år tilbage af kontrakten, og jeg føler, at der, hvor jeg afleverer klubben, så står det et rigtig, rigtig stærkt sted. Jeg føler, at jeg kan sige farvel med smil på læben over, at vi havde så god en sidste halv sæson, og vi overlevede det overlevet, kan jeg godt sige. Og fundamentet stadig er støbt med, at det ser rigtig solidt ud med den her sæsonstart her, som har brug for. Så jeg føler egentlig, det er det rigtige tidspunkt for begge parter. Så det var aldrig dine tanker at skulle forlade den synkende skude i vinter, som man måske kan sige? Nej, det havde det ikke. Det var aldrig mine overvejelser. Det har det ikke været. Vi havde noget, vi skulle rette op på, og det jeg var en del af det til, at det gik skidt. Og jeg ville ikke kunne se mig selv i spejlet, hvis jeg forlader den her klub her med i så svær en halv sæson og kommende halv sæson. Og det gik jo heldigvis godt, som du selv siger, overlegnet får reddet overlevelsen. Har det været en af de største oplevelser i klubben det her forår? Ja, det har det. Altså, fodboldmæssigt har det været... Det er noget af det største, men det er også fordi, jeg ved, hvor hårdt og dybt efteråret sad i os. Altså, jeg synes virkelig, at vi har vist en mental styrke, som virkelig er svær at finde i en hård periode. Men vi har bare gjort det som by, som klub, som hold, og alle sammen har taget et ansvar, og det er jeg virkelig stolt over. Og det er også derfor, at jeg kan se tilbage med at sige, at klubben er virkelig et rigtig, rigtig godt sted. Og det er den, og fremtiden er virkelig... Det er virkelig god ud for hele klubben. Men når du så tænker tilbage på dine 6 år her i førsteholdstruppen,
Hvad er din største oplevelse så? Min største oplevelse? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg vil sige, at min debut i både første division og Superliga var jo helt specielt, når det var første kamp, og nervøsiteten og nervene sad ude på tøjet, og det er noget, man drømte om siden jeg var helt lille. Men jeg vil også sige, at playoff-kampene i Vejle og Viborg, det var noget helt specielt. Det var det med den fantastiske opbakning, der var de to steder. Det vil altid sidde i mig, fordi det er virkelig noget, jeg ikke oplevede før. Jeg kan huske den gule mur i Vejle, det var jo helt vildt, og det er virkelig noget, jeg altid vil mindes tilbage på. Så det er måske både den største oplevelse og også det bedste minde, eller har du et andet minde, der sidder i dig også? Jeg vil sige, det er både største oplevelse og største minde. Men jeg vil sige, bare at være en del af det har været stort for mig. Altså, både på ude på banen og være en del af det her hold her i så lang tid, det synes jeg, jeg har altid været glad for at komme til træning, glad for at komme i klubben her. Så det har bare altid været stort for mig. Det er jo nok bare den ære, der er det for mig. Og i går spiller vi jo pokalkamp mod Vejgaard, vandt. Du var oppe at se kampen, du var ikke udtaget til truppen, men du fik alligevel lov til at synge Råb for i sejrsangen for sidste gang. Hvad betød det for dig at få lov til at være på den måde? Ja, det var en dejlig afslutning. Det var det. Det var først og fremmest rigtigt med en sejr, men også godt farvel her til klubben og til drengene nede i omklædning, som også fortjener alt det bedste. Så det var selvfølgelig rart at slutte rigtig, rigtig godt af. Det var det. Nu venter der så et nyt spændende kapitel i din fodboldkarriere. Men hvad kommer du til at savne mest her ved Hobro IK og byen? Jeg vil sige, at jeg kommer til at savne at løbe ind på DS Arena. Det gør jeg, og så kommer jeg selvfølgelig også til at savne alle folk her i klubben. Spillertruppen. Der var jo et helt fantastisk sammenhold, eller der er et helt fantastisk sammenhold, og det er jo specielt at forlade det. Det er det, så det er helt sikkert noget, det jeg savner alle frivillige, alle folk i organisationen, alle folk her i klubben, vil jeg sige, kommer jeg til at savne. Og jeg er dog sikker på, at vi kommer til at se dig på DS Arena. Jeg tror ikke, du kommer til at kan ligge det helt, er det rigtigt? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kommer til at være her alle de gange, jeg kan. Det tør jeg godt love. For der er ingen tvivl om, hvor stor betydning Hobro har for mig. Det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om, så selvfølgelig vil jeg altid komme herud på det her sådan. Her til sidst, har du noget, du vil sige til alle dem med det blågule hjerte, der er fuldt klubben? Tykt og tyndt. Ja, først og fremmest så vil jeg sige tak for den her gang. Helt fantastiske fans, og I har været med til at gør det her kapitel her i mit fodboldliv noget helt specielt, og jeg vil altid kunne se tilbage på de her på de seneste 6 år med et kæmpe smil på læben, og det har I været med til. Og så vil jeg sige held og lykke med den kommende sæson, og nu er fanen ligesom jeg, og det glæder jeg mig til at møde hver en af jer på DS Arena. Det bliver specielt for mig, så jeg vil bare sige mange tak til alle. Tak for det, Mikkel, og alt held og lykke i fremtiden. Ja, tak.